Victor. Romeo ud i siden. Ud i siden. Sådan, kør. Ja, kør. Godt, Jakob. Godt, Lav. Flot. Godt kæmpe. Godt gået, Lav. Godt spil videre. Der er ikke noget flot. Kom igen, Lav. Romeo, kan du løbe derover? Godt, Tristan. Den kommer, Romeo. Hold væk, Sakke. Sådan. Tilbage over midten. Jakob. Ja, det er fint. Det er fint. Ja, kør, drenge. I sammen. Nej, det er da godt set, det der. Kom, Lukas. Kom, Lukas. Så, Oscar. Ja, tak! Kom nu! John, du er herude, ikke? Herop. Ja, sådan. Godt set. Så i 3 mod 2. Lukas, fremad. Godt er du. Kom, Lukas.